Som sagt vil jeg gerne prøve at sætte en video ind på min blog. Det skal være Martin Luther Kings berømte tale, I Have a Dream. Jeg smutter en tur ud på YouTube, og her har jeg søgt efter talen. Jeg har også fundet den. Jeg kopierer linket, og så går jeg tilbage i min blog. Det er en video, jeg skal sætte ind, så derfor der vælger jeg værktøjet video. Som man kan se, kan man uploade noget fra egen computer, hvis man har en video liggende. Man kan vælge et link, og hvis man har en computer med et webcam, kan man også optage med webcam og lægge det på sin blog. Men her er det et link, jeg skal sætte ind. Det indsætter jeg her. Trykker på paste. Og så vælger jeg add to your files. Så man kan se, at videoen er kommet på. Jeg vil gerne have en ramme til min video også, så jeg trykker på Add a Player. Og inde under punktet Retro findes den her klassiske gamle TV-ramme. Den vælger jeg. Jeg synes, den passer fint til en video i sort. Jeg trykker Use it. Så man kan se, at videoen nu kommer ind på min blog, og jeg kan flytte på den, og jeg kan også ændre på fjernsynets størrelse. Jeg vil gerne have løftet herop. Nu er det selvfølgelig vigtigt at se, om vi kan afspille videoen. Og derfor går jeg op og vælger preview. Og det er jo sådan her, min blog vil tage sig ud på nettet. Og så kan jeg prøve at trykke på play for at se, om videoen bliver afspillet. Det gør den. Det virker, og vi har altså nu også fået sat en video ind på vores blog.